Hej så sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode med Mikkel. Og det her, det er så episode 7. Og ja, som I kan høre, så er Mikkel stemme lidt lavere i dag, fordi at han... Jeg har problemer med mikrofonen. Ja. Så. Det er ikke noget med headset, der gør det. Det er noget med mikrofonen. Ja. Hvad er vi kommet til, Jacob? Vi er kommet til episode 7. Nå, jeg mener, hvad er vi kommet til at lave nu? Vi er kommet til at lave en farm her. Det mangler lys af hende. Ja. Jeg ser, om vi har noget lys. Jeg laver lige nogle torches. Jeg skal også gå ned og mine lidt. Ja. Jeg går lige op og får dem til at boldvolde. Ja. Jeg skal lige have noget... Det er ikke at vide. God gamle dag. Nu går jeg derop. Ja. Det er sjovt, hvorfor zombier kan komme ned af vores stige. Og det kan også være, at lige pludselig så... Oh shit! Det var lige en creeper, der var lige foran mig. Det var godt, jeg så den der mod til. Ja. Okay. Så kommer ud alle vores køer af det der i luften. Jeg kan lige lave videre på mit værelse i dag. Fordi så er det snart færdigt. Nå er det. Vores træer på den der lille penis der, den, de er vokset, så jeg tager dem lige. Jeg får lige noget mere weed, som du kan ryge. Lige pludselig, så kan jeg godt blive sådan en totalt dårlig kvalitet. Ja. Fordi at jeg kører over mit webcam. Jacob, du har lavet, du er bugget op med den ene dør. Ja. Det er lige meningen. Er det? Ja. Hvordan kan det være med? Det ved jeg ikke, og nu mistede jeg min... Har vi ikke... Og jeg har heller ikke noget med, det var jo også fint. Nu har jeg kommet til at rette den. Kom nu. Du har ikke lige ved at spille det. Mikkel, i næste episode, så tror jeg nok, du skal skype fra din normale, fra de der høretelefoner der. Jamen det kan jeg ikke gøre for det, altså det er det, det Fordi det er lige før, vi slet ikke kan høre dig. Ja, meget lav. Det er sådan meget lav, når du snakker normalt. Jamen, så må jeg da bare snakke lidt højere. Er det okay det her? Ja. Er det okay? Yes, meget. Møj. Majestætisk. Så majestætisk. Majestætisk pølse. Okay. Okay, adventure. Jeg skal lige lave mit... Super adventure, Jacob. Ja, det er godt klar over. Du skal lave farmen større, det er en ting. Hey Jacob, skal du være med på adventure? Ja, men det er jo sådan lige, at jeg skal lige gøre noget her og se her. Nothing demons. Oh wow. Okay, Jacob. Ja. Nu er det sådan, at vi skal ikke snyde. Vi kan ikke gøre, at det... Du må ikke gøre, så det bliver dag og nat. Eller noget, så vi må ikke snyde. Ikke ligesom vi har gjort nogle andre gange. Næh. Det var på det tidspunkt, hvor vi lagde det på filmen, så lavede vi en lidt flæs med en gamle fede, og jeg er i og ved. Jeg laver lige et blandt. Men det er sådan, jeg har ikke noget at spise og sådan noget. Så. Næh. Så jeg skal lige have noget at spise. Det kan jeg har 25 sticks. Seriøst? Holy shit. Jeg har jo været ude på Adventure Time. Yes. Opkamera, ja. Ja. Han går i vores skole, som er ordentligt. Altså, ja. Man kan slet ikke høre, hvad du siger, Mikkel. Kan man ikke? Nej, jeg kan ikke høre noget. Kan du ikke?
Nej. Så næste gang, så tror jeg nok, du skal Skype fra de der, du havde. Jeg prøver at... Hvor er du henne, Mikkel? Kan du høre mig bedre? Der er altså ikke særlig stor forskel. Er der ikke? Nej. Jeg kan ikke godt høre det. Ej, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke godt. Nej. Jeg prøver at finde Det var bedre, det der. Er det her bedre? Ja. Okay, så. Men så bliver det dårligere kvalitet, fordi det andet, det var fra min mikrofon. Ja. Det her, det er fra mikrofonen på min webcam. Ja. Så det må jeg jo bare leve med. Ja. Fordi at... Jeg har noget kul her. Men hvorfor er du henne? Din mor. Hvor er du henne? Det klipper jeg ud. Hvor er du henne? Du kan TPA til mig. TPA, oh my god. Ja. Hvorfor kan jeg ikke bare TP? Fordi vi skal skrive TPA, fordi vi skal ikke snyde. Det er ikke snyde, bare TP. Jo, det er... Det har jeg også set andre gøre. Ja, men... I en let's play, åbenbart. Jeg har snyde også af helvede til. Yes. Så derfor må vi også snyde. Nej. Jo. Det må ikke snyde. Jo. Det var faktisk meget bedre, at du skiftede mikrofonen, Mikkel. Var det meget bedre? Meget. Det er mine kyllinger. Gå væk. Nej. Mine kyllinger. Det er også mine. Mine kyllinger. Yay, kyllinger. Jeg synes, i de næste episode, vi optager her i dag, så synes jeg, vi skal ud af mine. Ja, vi i dag, men ikke for jer. For jer, så bliver det sådan cirka en om dagen, men vi skal prøve at se, om vi kan lave det mål, at vi skal lave cirka 8 episoder om dagen. Ja, vi optager lige sådan lidt hver dag. Sådan noget. Ja. Så hvis jeg nu får sjov af mænd, så kan jeg jo ligesom hjælpe mig. Ja. Sikkert. Ja. Mikkel, må jeg låne noget mad af dig, fordi jeg kan ikke løbe. Okay, kan du ikke løbe? Nej. Okay, du så... Det er... Okay. Ja. Ja, okay. Sådan, ja. Nå, okay. Få noget mad. Hov, du tapede din lille lort. Ja, jeg gjorde det. Jo, du gjorde. Nej, fint for at se. Okay, så må jeg også begynde at tape til dig. Okay, vi ser her nu. Nu må vi gerne se det. Fuck, selvom det. Ja. Mikkel, det er bare fantastisk, at du ikke kan give mig ordentlig mad. Fordi nu er jeg salmonella-agtig. Salmonella, hvad nu der? Det er det der gift, der du får, når du spiser kylling eller et eller andet. Jamen Jacob, du skulle sgu da stege det. Jamen hvorfor gav du mig det så råt, altså? Jamen Jacob, din... Oh my god. Du skal sgu da gå hjem og stage det. Hvorfor gider... Det gider jeg sgu da ikke, altså. Ja, så giv mig det. Så gør jeg det. Nej, godnat. Jeg kan nu ligesom drappe mig i kyllinger, så spiser du bare lige med samme, som det ikke var noget værd. Jeg havde faktisk også et par kyllinger i forvejen. Det var sygt. Så der var ikke særlig mange masse kyllinger over det. Okay. Og god gammeldel kylling. Der er bare kul her. Hvad er det for et område, du har fundet, Mikkel? Det er sgu da dal i kylling, Stine. Nej. Men vi er på læge 75. Hvad regner du med? Regner du med, at der er diger heroppe? Ja, det gør jeg faktisk. Okay. Gør jeg ikke. Det er sjældent. Der er grise. Mig pækkes. Pækkes. Kom her, pækkes. Ja. Og jeg skal bare lige sige, at jeg fandt den der, altså jeg lukkede en masse, hvad det hedder, dyr til mig, da det var der, da jeg lavede den her farm, og tro mig, fordi jeg ikke ville have det med det, fordi det tog op til en halv time for alle de dyr. Sikkert. Jeg har fundet en masse jern. Du er jern. Og hvad? Jeg har fundet en jerngrotte. Din mor er jern. Der er meget, jeg skal klippe ud der, hva'? Okay, jeg stopper. Kaster jeg op? Nej, der er meget. Jeg stopper. Oh shit.
Fuck, jeg lægger meget. Så er vi tilbage. Altså, jeg havde lige et par leg spikes. Jamen, han er jo bare et stort leg spike, kan jeg bare lige sige. Ja. Hov, jeg har også glemt det. Det er tid til at stoppe nu. Er det? Ej, men ender med i vores hus! Mikkel? Nej, du er ikke Mikkel. Jeg dør, Okay. Det er efter mig, jeg har ikke noget svær. Vi ses alle sammen. Hej. Hej.